Jonas, tag noget til hans fod og op til den anden side af rammen. Åh, oh, hallo. Og det går fucking godt. Det går fucking godt. Du er en spin. Hvad laver du? En joint. En joint! Jonas! Skal stoppe det her! What the fuck, er I ikke forstår mig, det hallo, I skal prøve at holde mig ned. Men vi har lige lavet en god idé. Hvad vil du hænge herude, eller? Du skal lige med mig en tur. Skal jeg det? Nej, den her mand! Vi går ikke tilbage til dem, mand. Fuck ja! Yeah. Vi går nu! Mig og ham, vi går! Hvad skal vi filme? Det er ikke Rasmus hængende ude i luften. Du skal skate lidt. Ej. Tag et borslejt. Jeg kan ikke borslejt den der. Jo, du kan. Den er for lille. Hallo Alexander. Jeg pudser den så hårdt, at jeg kan se stjerner over det hele. Kan du se stjerner over det hele? Var det endelig her, Bersko? Ja. Nu er I sindssyge. Det går galt. Film det. Kom på den anden side. Galt. Jonas, lad dig lave et eller andet. Er du klar? Are you ready? Wow. I found my hobo stab stick. And it's leaking things. What have you found? My hobo stab stick. Look. Oh, it's like drawing a circle around your face. What? The camera's drawing a circle around your face. Look. American booty. No. And